toptrin. Man må ikke godt lige 2 ord omkring det med jeres forbund. Det der at håndtere sorg. Jeg synes, det er flot, at I sætter fokus på det. Der er mange flotte artikler her i avisen. Det var det, Ulla. ja, det er. Hvor er det dejligt at se de artikler i avisen her, ikke? De så frem og siger det. Jeg husker, for mere end 25 år siden, der var jeg kommet på en stor organisation. Der kom en socialrådgiver og sagde til mig, andre, jeg starter nogle sovgrupper. Sovgrupper, sagde jeg så. Hvad er det, de får noget? Og så blev jeg ført ind i det der, og fik at vide, hvor mange der egentlig går, og egentlig har det dårligt med sin sov, og ikke får det til at bearbejde og tale om det, hvordan de grupper kunne gøre en stor forskel på voksne og på unge, og børn, som er kommet til situation. Det må jeg sige, i vores kultur, så er det med sov en vanskelig størrelse. Vi er ikke så gode til at snakke om det. Personlig indsats. Vi gør et arbejde her i vores konference, vi sætter fokus på, at vi gør noget ved det. Vi gør et forsøg. Det synes jeg, det er godt. Du vil ikke gade sig ved at give den en stor hånd med det arbejde, vi gør her. Og alt det, vi gør. Så er Josefine fra toptrinnet. Jeg kan se, at musklerne har forskellige størrelser. Det er nogen, der arbejder mere end andre. Sådan er det. Det ved de jo godt. Det er jo på de store ture. Og der starter jeg her i Odense. Det var men jeg på byens vegne ønsker en rigtig god tur. Og I tager til Ribe først. 155 km. Og hvad er der til det i dag? Men det er jo ikke det, når I så kommer til Ribe. Og servicefolkene har sørget for det hele, og det er klart. Så vågner jeg morgen til det. Så er der en ny tilsvarende tur. Og det er der jo så hele ugen indtil I på søndag. Det er ikke på Frederiksberg. Det er den store hyldest. Det findes på Post Danmarks arrangement. Det vil jeg ønske jer, at I får en super oplevelse til jer. Det er rigtig dejligt. Men vigtigst af alt, I gør en forskel, I gør noget ved det. I gør noget ved det på den top. Det er det, vi som mennesker kan gøre for med hinanden. Det er det, der er vigtigt. Der er ikke andre, der gør det. Det er jer til at gøre det selv. Tusind tak for det. Og en rigtig god tur. Og skulle vi så ikke vende op på cyklerne, og så stille og roligt, skal vi i gang.